Mens vi afspillede videoen tidligere, så stod vi lige derude og snakkede om et emne, som vi egentlig godt ville have haft med her i aften. Men vi godt synes, at det kan godt blive en lille smule akavet, fordi, ja, fordi der er så mange kvinder herinde i aften, og det havde vi ikke regnet med. Men jeg kan godt forklare, hvad det er for et emne, vi ville have snakket om. Det er, fordi det er jo et emne, der handler om noget, som alle mænd gør. Unge mænd gør det rigtig meget. Det er jo en form for, behov. Kald det en drift, som Farshad gerne vil fortsætte med at fortælle om. Prøv på at sige, det er, prøv at høre, der er ingen grund til at skamme sig over, at vi, lige fra vi var store drenge, har brugt timer, dage, måneder på enten alene eller sammen, op på drengeværelset, og kigge i de der blade, Joachim, giver du Nej, men altså, det er jo bare, fordi det er sådan en rigtig mandeting, ikke? Ja. En fantasi. Jeg mener, vi gejler hinanden op. Ja. Hvad så, drenge? Står jeg og snakker piler igen? Ja! Har I set den nye Volvo XC60? Audi S6. Kæft, hvor den er. Drenge! Giv mig et K! K! Giv mig et U! U! Giv mig et sømagnet! Sømagnet! Hvad siger det? Kusemagnet! En gang til! Kusemagnet! Og hvad får vi så? Jeg kører Kia, en lortespand fra Sydkorea, hos stakkels mand. Min Kia, så grim og god, er aktiv dødshjælp på ferie. Slut med den tid, hvor du lagde damer ned. Kør Berlingo. Berlingo. Slut med noget på den dumme, der et stort handskerum i en Berlingo. Berlingo. Grim og stor plads til svigermor, en labrador i den satans Berlingo. Berlingo. Du skal køre rundt med skydedør til den dag, du dør, når du får en Berlingo. Nu har vi fjat, en forfærdelig fjat, sådan en lille potte. Ingen komfort, italiensk billigt lort, som ens venner nemt kan spotte. Motoren er cirka en liter, koblingen er blød som smør. Kun ned ad bak i femte gear, kan den følge en knallert før. Nu har vi fjert, en forfærdelig fjert, som man meget hellere skulle skrotte. Jeg redder min bil! Jeg kører skota. Nej, en skota. Og det er ikke en vilje, den er valgt af min familie. En skrællet model, der kun har ekstra udstyr til børn og husdyr. Det er en skide Fabia, fra 0 til 100 på en formiddag. Og så der tagboks har monteret. Jeg blev kastreret denne samme dag. Vi skulle have skåret af